Hvad mener I med el? I er jo for fanden da ikke elektrikere. Fuck, det bliver for sindssygt, det der. Ja, det bliver gal. vildt. Er du Vildt, det bliver god. Broski, det er ordentligt klimavenligt. Man, det var billigere den der benzin der. Rigtig, mand. Og det er bare 1000 kroner. Vi har bare skies. Det bliver en helt ny ting, bror, man. Vi er nødt til at fortælle Israel om det her. Helt sikkert. Hey, hey baby. Jo, Ej, hvorfor snakker jeg sådan der? det skal man jo, når man er. Skal man, når man er gas, det skal jeg helst. Ja, men I er også voksne. Hvad så? Det ved du godt, hvis man er ude og lave tjik tjik og bang bang, så altså laver de skies, ikke? Så skal man snakke sådan her. Så får man ingen respekt. Street cred, du. Nu skal du høre, skal jeg prøve, at vi har lavet det sygeste nye tiltag. Vi laver den vildeste nye ting. Ja. Billigere end benzin. Bedre end bare 2 hjul. El. Du ved det. Hvad mener I med el? I er jo for fanden da ikke elektrikere.